Ja, velkommen til modul 3, del 4, hvor vi skal kigge noget på iværksætteri. Og jeg har egentlig som udgangspunkt kun én PowerPoint-slide, fordi jeg tænker derefter, så søger vi nogle forskellige steder på nettet. Og her er det altså vigtigt, at I følger rigtig godt med. I er jo naturligvis velkommen til altid at sætte den her på pause og så selv søge videre. Men ellers vil man kunne få rigtig mange svar på nettet, og især på én bestemt hjemmeside. Men den kommer vi tilbage til lige om et par minutter. Når vi nu forudsætter, at man går og har en lille iværksætter i maven, som man kan sige, at man godt kunne tænke sig at starte en ny virksomhed op, så er det jo rigtig vigtigt, som I nok kan huske fra både modul 1 og modul 2, at virksomheden har et rigtig klart koncept. Og til det vil det være en rigtig god idé at udarbejde en decideret forretningsplan. En forretningsplan er ligesom en oversigt over virksomhedens koncept, men mere end det. Fordi der er også noget omkring de mål, vi opstiller. Der er noget omkring økonomien, altså vores etableringsbudget, driftsbudget osv. Altså vi går noget mere i dybden med sådan en forretningsplan. Den er faktisk ret udførlig, eller bør være nu, som den side, vi kommer til at kigge på lige om lidt, den giver som råd. Man skal afsætte cirka en uges tid. Ikke fordi man skal sidde fra klokken 7 morgen til 7 aften og lave på den, men det er ikke noget, man bare lige gør med venstre hånd på en halv dag. Og det er slet ikke, hvis man skal ned i banken og låne nogle penge, så vil de jo gerne have, at man er rimelig velforberedt. Så en forretningsplan består, og kan sagtens bestå af flere eller færre af de her punkter, men det er sådan et generelt udtryk for, hvad man egentlig bør have med, når vi nu har sådan en forretningsplan. Og selve idégrundlaget, det er jo selve ideen. Hvad er det, vi vil sælge, og til hvem og hvorfor? Og i den henseende kunne man snit lave en SWOT-analyse. Jeg ved, I har arbejdet med SWOT-analyser først, det vil jeg ikke gennemgå her. Men det her med at opstille sig nogle mål, vi skal vide, hvem vores konkurrenter er, og så som det står her, registrering af vores virksomhed. Nu prøver jeg lige at minimere den her, så skal vi lige på nettet. Og det, jeg godt kunne tænke mig, at vi gjorde, det var, at nu kan I se, jeg er allerede inde på hjemmesiden her, at den hedder startvækst.dk. Nu er det sådan noget, der hører ind under det, der hedder Virk. Virk er bare egentlig bare offentlig portal til virksomheder. Men altså startvækst.dk. Og her har vi den overordnede menu, hvor man kan sige, den vi skal koncentrere os om nu her, det er selve opstartsdelen. Hvis vi klikker på den, altså der, ligesom I kan se, nu skal jeg nok gøre det nogenlunde roligt, sådan, så I kan følge med herinde på hjemmesiden, eller så kan I jo selv sidde og surfe med her. Men hvis vi starter med at klikke på den, der hedder opstart, så får vi sådan en rimelig stor menu herude i venstre side. Og der er altså links til alt lige fra, hvilke tanker man skal gøre sig, hvordan en forretningsplan ser ud, hvilke overvejelser skal man gøre sig omkring kunderne, hvad skal man tænke på sådan rent økonomimæssigt. Altså vi skal lave vi skal lave flere budgetter, både et for selve etableringen af virksomheden, altså hvad skal vi bruge nu og her, og der skal vi nok lige hente nogle modeller lige om lidt, og så kan vi kigge på dem sammen. Men hvis vi nu starter med sådan stille og roligt at tage et punkt ad gangen. Hvis nu klikker på den, der hedder start en ny virksomhed, så skriver de herovre, hvis det bare ikke kan gå hurtigt nok, du har den her iværksætter med her, kan det laves, kan det sælges, kan det svare sig? Kan man svare ja til alle tre spørgsmål, så er det bare med at komme i gang. Og der kan I se, der har de nogle links herinde. Dem finder vi altså også herovre ved siden af. Hvor det vi skal kigge på i første omgang, det er at lave en forretningsplan. Og den her forretningsplan her, så kan man selvfølgelig læse mere om det. Hvad er det? Og så skriver de her, det er en beskrivelse af den virksomhed, du har planer om at starte op. Hvordan du vil drive den, hvordan du vil udvikle den. Og der kan man altså hente en skabelon til det. Nu står der her, vælg en skabelon til en forretningsplan. Vi kan prøve at trykke på den. Så kan man gøre det online, og det kan være noget mere detaljeret. Nu kan vi prøve at hente den her Word-skabelon og se, hvordan den ser ud.
Og der er det jo, hvis det engang gider starte op, det vil den så nu, så får man ligesom sådan et, ikke forhåndsindtryk, men en indledning, en beskrivelse af, hvad er en forretningsplan? Og så kan vi jo ellers se her, den fylder jo så 17 sider i alt, hvor de, dem, der har lavet den her skabelon her, ligesom har sådan nogle foretrykte ting. Det kan være, at man synes, der skal mere med. Det kan også være, at man tænker, at det har ingen betydning for min virksomhed. Altså, er man nu for eksempel en lille enkeltmands bogføringsvirksomhed, for eksempel, eller sælger man frugt og grønt nede ved vejen, fordi man bor på en bundgård, altså, så laver man nok ikke en forretningsplan. Men i hvert fald noget omkring den her virksomhed, hvad er det for nogle tanker, man har gjort, så hvad er det, man gerne vil opnå, og hvordan skal det drives? Og det er jo ikke bare lige til, fordi hvordan skal man eje sin virksomhed, men det kommer vi så lidt tilbage til, fordi det er noget, der ofte giver elever ro over i hovedet, når man siger, hvordan skal jeg eje min virksomhed? Jamen, enten så ejer man den, eller så ejer man den ikke. Og det er jo måske også rigtigt nok, men der er bare forskellige måder at eje den på. Og det skal man altså være opmærksom på. Men som I kan se, vi kommer ikke til at gennemgå den her. I kan printe den ud, og så kan I sidde og skimme den igennem, eller læse den grundigt, det bestemmer I selv. Men I kan se, det er altså rimelig udførligt her. Så det er jo ikke helt tosset. Og den her forretningsplan, det er altså et vigtigt redskab, især hvis man skal ud og låne penge, fordi det viser jo banken eller kreditforeningen, hvor man nu skal hen, at man virkelig har gjort sig nogle overvejelser omkring det her. Og jo mere seriøsitet man udviser, jamen, jo mere seriøs bliver man også taget. Så nu lukker vi den her ned, og så smutter vi tilbage til hvad hedder det, den her hjemmeside her, hvor det næste punkt, hvor der står, vælg virksomhedsform. Og hvad hedder det, når de nu skriver virksomhedsform her, så er det det, man i daglig tale kalder ejerformer. Og nu kan vi kigge lige på dem sammen her, hvor der som udgangspunkt findes fem virksomhedsformer. Altså, der findes flere, men de er nu så ikke lige tilgængelige herinde, fordi der findes også holdingselskab, kommanditselskab, AMBA osv. Men de her fem, vi lige skal koncentrere os lidt om, det er det, der hedder en enkeltmandsvirksomhed. Og der ligger jo lidt i navnet, at der er man en, nu står der nok mand, men altså man kan også godt være dame. Eller. Og hvad hedder det? En enkeltmandsvirksomhed er ejet af en person. Så er det det, der hedder et interessentskab. Det er ejet af to eller flere, men under nogenlunde de samme forhold. Det er det, man kalder privat ejet. De resterende tre, nu sprang vi lige den her over, men den hører nemlig til her med iværksætterselskab, anpartsselskab og aktieselskab. Og det er altså det, der hedder selskabsformer. Skal jeg faktisk lige prøve at se, selvom det er lidt flabet lige at gøre det her. Nu skal vi se, hvor den var henne. Den var lige der. Så skynder jeg mig lige at finde den. Skal vi se, hvor... Det er den der. Den kan vi lige kigge på samtidig, for nu skal jeg lige prøve at vise jer den der slide. Håber, I kan følge med her. Og man kan sige, de ejerformer, man i hvert fald, når man underviser i både VØ og EØ osv., koncentrerer sig om, det er alle dem, der er markeret blå, og ikke de røde herovre, altså offentlige virksomheder, fordi forskellen på offentlige virksomheder og så private ejede virksomheder, det er, at offentlige virksomheder drives ikke for at generere et overskud. De drives ikke for at generere noget underskud. Altså, de skal simpelthen løbe rundt. Hvorimod de private virksomheder, det er jo simpelthen for at få så meget profit, altså så stort resultat på bundlinjen som overhovedet muligt. Og det er jo derfor, det er lidt interessant at arbejde med det i erhvervsøkonomi og virksomhedsøkonomi. Og der kan I jo se opdelingen i det her, skal man sige, når privat ejede virksomheder består af som udgangspunkt to typer, det der hedder personlig ejet og det der hedder selskabsejet. Og enkeltmandsvirksomhed og interessentskab, de er jo så begge de her ejerformer her, er det der hedder personlig ejet. Den umiddelbare forskel på de her to, det er, at herover er det en person, der ejer, herover er det to eller flere, der ejer. De beskattes på samme måde,
de her to virksomheder. Altså man betaler B-skat, det er ud fra sådan en antagelse om, hvad forventer vi har i overskud næste år, og det betaler man så skat af. Derudover så en af de her væsentlige, ikke sige ulemper, og heller ikke nogen fordele, men i hvert fald forskelle på det, der hedder personlige ejer, det, der hedder selskabsejer, det er, at de personlige ejer virksomheder, der hæfter vi personligt. Det betyder, at ejer man nu for eksempel en tøjbutik, lad os sige det, at man har et stort varelager, fra den ene dag til den anden, der kommer der bare ikke nogen kunder. Overhovedet ikke. Så forsøger man at holde noget ophørsudsalg, fordi altså på et eller andet tidspunkt, så må man simpelthen give op, og tænke, der kommer ikke nogen kunder, og nu skal jeg snart betale alle mine regninger til min leverandør, jeg har ikke nogen penge, hvad skal jeg gøre? Fint, vi holder ophørsudsalg. Så lad os bare antage, at den her tøjbutik her, de skyldte 3 millioner kroner til deres leverandør. Og det her ophørsudsalg, det genererer så 2 millioner kroner i kontanter. Det vil sige, at når vi har betalt 2 millioner kroner af, så skylder vi stadigvæk vores leverandør 1 million kroner. Og der kan de faktisk gøre krav på i bund og grund, eller hvad skal man sige på en anden måde, man kan risikere at miste både hus og sommerhus og bil osv., altså sine personlige værdier. Så det skal man lige være lidt opmærksom på. Men der er jo selvfølgelig også det i det, at så frem man vælger at starte sin virksomhed op som personlig ejet virksomhed, så viser man også ligesom over for sine interessenter, altså især sine leverandører, at man tror på sin virksomhed. Og det betyder altså også meget. Fordi når vi kigger på det her med selskabsformen hårde, det der hedder iværksætterselskab, som forkortes IVS, anpartsselskab APS og aktieselskab AS, og bemærk at de her, de skal altså fremgå af firmanavnet. Hvis det nu for eksempel hedder John Hansen AS, så er det altså et aktieselskab. Fælles for dem her er, at man hæfter begrænset. Begrænset, det vil sige, at man hæfter egentlig kun med den indskudte kapital, altså med hvad hedder det, virksomhedens egen kapital. Nu er det jo sådan, at man kan spørge sig selv, om det ikke er lidt til grin, men det er jo netop for at imødekomme det her iværksætteri, fordi et iværksætterselskab, den startkapital, der foreligger der, den skal være 1 krone. Hvorimod ved et anpartsselskab, der skal den være 50.000, og et aktieselskab, der er 500.000 kroner. Og det, der lidt er hørten, det er de to her. Fordi vælger man at starte sin virksomhed op som enten IVS eller anpartsselskab, den ulempe, der kan være i det, det er, altså, hvad er det for et signal, man sender til sine interessenter, sine leverandører, at man ikke tror nok på sin virksomhed. Fordi lad os nu antage, at egenkapitalen kun er 50.000, og man køber en masse varer på kredit, og man får dem aldrig solgt, og man går på røven, så kan vi reelt set, eller ejerne af den her virksomhed, risikerer egentlig kun at miste de, i det her tilfælde, 50.000 kroner. Så man kan sige, at det, der er en fordel, kan vendes om til også at være en ulempe osv. Men det er i hvert fald noget, man lige umiddelbart skal være opmærksom på. Og nu er der lige den sidste slide her, der kan lige tage et screen dump, hvis I vil det. Det er sådan listet op. Ellers så kan det altså hentes inde på en hjemmeside, der hedder itrojka.dk. Der er det altså muligt at hente alle de her skabeloner, der ligger herinde. Og det giver et rigtig fint overblik over forskellen i de her ejerformer. Men lad os lige suge tilbage til startvækst, hvor vi nu lige sådan kort har gennemgået det. Ellers har I selvfølgelig selv mulighed for ligesom at læse videre omkring det her. Når det så er, at man har taget stilling til, altså man har lavet sin forretningsplan, fordi man har fået den her gode idé, og man har fundet ud af, at man egentlig gerne vil starte op. Jamen, så finder vi ud af, hvilken ejerform vi gerne vil benytte os af. Når vi har gjort det, så skal vi simpelthen have et CVR-nummer. Og det lyder jo meget lige et CPR-nummer, og det er jo egentlig også ganske rigtigt, fordi et CPR-nummer, det er jo det centrale personregister, hvorimod det her, det er det centrale virksomhedsregister. Og det er et meget unikt nummer, ligesom en CPR-nummer er. Der skal man selvfølgelig også gøre sig nogle overvejelser inden igen, selvom man har tænkt på, hvad er det for en ejerform, fordi der står her, at hvis ens momspligtige omsætning den er under 50.000 kroner om året, så er det faktisk frivilligt at registrere ens virksomhed. Det vil sige, har man nu den her lille landmandsforretning, eller kender man nogen, der sidder
hvad ved jeg, syr nogle små tasker af nogle andre sandblade, jamen så må man faktisk omsætte for de her under 50.000 kroner om året, uden at blive momsregistreret. Det betyder ikke, at man ikke skal betale skat af sin indtægt, men man behøver ikke at blive momsregistreret. Men ellers så kan man sige, at et CVR-nummer bruges jo i samme ombæring for en virksomhed, som et CPR-nummer bruges for en person. Herinde vil man også kunne læse en masse omkring skat og moms. Der er i hvert fald nogle ting, man skal være opmærksom på. Nu kommer vi jo ikke til at tale helt vildt meget om hverken moms eller skat, men altså moms er jo en forkortelse for mere omsætningsafgifter. Det er altså en afgift, der er pålagt stort set samtlige varer og tjenesteydelser i Danmark. Og der er det altså salgsvirksomhedens opgave at opkræve moms på vegne af skat. Og det skal man altså være opmærksom på. Nu ved jeg ikke lige, om det står herinde. Skal vi se. Yes, der står i hvert fald noget om købsmoms. Og så skulle der også gerne stå noget om salgsmoms. Fordi købsmoms, det er jo den moms, som, hvis vi nu antager, at vi har den her virksomhed, det er den moms, vi betaler af de varer eller de produkter, vi nu køber, eller af de omkostninger, der er nu med moms. Hvorimod den salgsmoms, der er, det er jo den moms, vi opkræver. Så hvis vi skal prøve at tage et rigtig hurtigt eksempel, så lad os sige, at vores virksomhed, vi sælger en vare for 100 kroner plus moms. Så skal vi altså opkræve 125 kroner af vores kunde. Den vare, vi nu sælger for 100 kroner, den har vi måske givet 50 kroner for. Det er sådan en dejlig nemme tal at regne med. 50 kroner plus moms. Og det betyder altså, at det vi betalte for den, det er altså 62,5. Fordi 25% af 50, det er 12,5. Og det lægger vi jo så oven i de 50. Så det betyder altså, at vi har betalt 62,5 i alt for den her vare. Den sælger vi jo så som sagt for 100 kroner plus moms, hvoraf de så 25 kroner giver moms. Det vil sige, at de 25 kroner, det er vores virksomheds salgsmoms, og dem skal vi reelt set aflevere til skat på et tidspunkt. Men til gengæld så må vi trække vores købsmoms fra, som så i det her tilfælde var 12,5. Så når vi har trukket, ja det kan så ende med, at det giver nogle rimelig dumme tal dem her, men i hvert fald vores salgsmoms var 25, vores købsmoms var 12,5, så når vi trækker de 12,5 fra, for dem har vi jo brugt én gang, det kan jo ikke være rigtigt, at vi skal betale dem én gang til, jamen så ender det faktisk med, at vi skal af med 12,5, og det var der, hvor jeg sagde, okay, det var måske et dårligt eksempel, jeg gav, men i hvert fald, salgsmomsen skal vi afregne, salgsmomsen skal vi afregne med skat, til gengæld må vi trække købsmomsen fra. Og så til noget af det, der bliver det sidste i den her video her, det er noget omkring budgetterne. Og der findes altså nogle forskellige budgetter, og dem skal vi være meget opmærksom på. Fordi et etableringsbudget, og nu findes der skabeloner herinde, som man simpelthen bare ganske gratis kan hente. Nu vil vi prøve at hente en enkelt en af dem, for lige at kigge på, hvad er det for noget, og I er velkommen til at hente de andre også. De her tre former for budgetter, der står herovre, altså et etableringsbudget, at etablere betyder jo bare at starte noget op, jamen det er jo det budget, som vi lægger, inden vi starter. Nu vil vi simpelthen kigge på, hvad skal vi bruge nu og her for at starte vores virksomhed op. Og det er alt lige fra den potteplante, der skal stå over i vindueskarmen, til vores kasseapparat, til vores varelager osv. Der tager man simpelthen alt med. Vores driftsbudget, det er jo det, I nok måske kan huske fra skolen, som det hedder et resultatbudget. Og et resultatbudget og et driftsbudget, det er nøjagtigt det samme. Det er altså virksomhedens omkostninger og indtægter. Det er der, hvor vi finder ud af, om virksomheden giver overskud eller underskud. Men husk nu på, det er jo stadigvæk kun et budget. Et budget er jo bare, man kan sige i citationstegn, et regnskab for fremtiden. Og så et likviditetsbudget. Og likviditet, det betyder jo ligesom pengebeholdning. Og der er der altså, der er nogen, der har lidt svært ved at forstå, hvad forskellen egentlig er på et driftsbudget og et likviditetsbudget. Der er jo stor forskel, specielt når I nu ved, at utrolig meget af det, man som virksomhed køber, jamen det køber man på kredit, og også en stor del af det, man sælger, det sælger man måske også på kredit, i hvert fald inden for business to business. Og det betyder jo altså, hvis man giver længere kredit, end man selv får, jamen så kan man faktisk få nogle likviditetsproblemer, fordi vi mangler penge til at betale vores regninger. Men
lad os prøve hurtigt at kigge på det her etableringsbudget, og så får I ellers lov til selv at lege videre herinde. I kan jo blandt andet også, når I når lidt længere hen, så kan I kigge på den her vækstfase her. Men vi henter den her skabelon her til vores etableringsbudget, bare lige for at give jer sådan en lille fornemmelse af, hvordan sådan noget det ser ud. Og der kan jeg jo så, som sagt, det er jo bare en skabelon, som de har lagt op, så der kan tilføjes rigtig mange ting. Men jeg synes, de har været rigtig gode til at tage mange forskellige ting med. Det er jo sådan, hvis vi holder os til den første hop, at man skal jo sandsynligvis forudbetale noget husleje. Derudover kan der også være noget depositum. Altså depositum med husleje og forudbetalt husleje, det er ikke det samme. Men vi har måske også nogle planer om, at istandsætte det her lokale, vi nu har lejet. Det kan være, at vi tilføjer nogle forskellige ting hernede under. Der skal være maling, der skal være det ene eller andet. Så specifikt behøver det nok ikke være. Men det er i hvert fald bare vigtigt, at man tager det hele med, fordi hvis man glemmer noget hister her, jamen lige pludselig bliver det faktisk til mange penge, og så står man der, man har måske lånt 400.000 kroner i banken, og så mangler man 100.000 kroner. Så virker det lidt uprofessionelt at komme ned og sige, ved I hvad, jeg har altså regnet forkert. Så derfor, tag nu det hele med. Hvis det nu var for eksempel, at man skulle starte en sportsbutik op, jamen, så er der jo nogle af de her ting, som man kan sige, altså det har vi ikke behov for, jamen, så markerer man jo bare dem, og så sletter dem. Man kan også tilføje nogle andre ting, fordi der er måske nogle andre ting, man har behov for. Men ellers har de faktisk været gode til, som I kan se hernede af, at tage rigtig mange ting med. Og det er i hvert fald bare i sådan, kan man sige, essensen af det her, det er, at man skal gøre sig nogle seriøse overvejelser. Lige fra man egentlig får sin allerførste idé, til man sidder og laver sine budgetter, inden man skal til møde i banken. Og jeg tror, det var ordene herfra. Held og lykke med opgaven, og jeg glæder mig til at se dem.